Det er vores sidste B-klassekamp, vi har i aften. John Frain. Vi kender ikke så meget til ham. Han skal i ringen for femte gang i dag. Femtende gang. Han har 10 vunde og 4 tabte. Så lad os se, hvad han kommer med. Hvad er dit umiddelbare indtryk af ham, når du ser ham på skærmen her? Han møder ham bare, så ser han klar ud. Altså, han kører i hvert fald den traditionelle takstil. Så en stor varm velkommen til det røde hjørne. Knockout, så der er også lidt power bag dreng. Og hvor mange af dem har han? Han har vundet 11 og tabt 1. Ja, udmærket. Så statistik fra Frederik Fenger her i aften. Sidste B-klassekamp i runder. Det hele af med en C-klassekamp. Om ganske få minutter her, så skal vi lige have den her meget, meget spændende kamp overstået. Men traditionen byder selvfølgelig, at de to her lige får lov til at gå deres runde inden her. Det virker ikke som om, at de helt har klar på at lukke ringen af, men det blev sat i gang af kamplederen. Og det er jo vores anden englænder i aften, hvis ikke jeg tager helt fejl. Og englænderne er jo kendt for at være langt fremme inden for thai-boksning. Altså, de har dyrket det også i utrolig mange år, har rigtig mange dygtige fighter på verdensplan. Så. Et spørgsmål her til dig, Jimmy, som du ikke er forberedt på. Har du en idé om, på landsplan, hvor mange thai-boksere, der er aktive? Det har jeg faktisk ikke. Det er et rigtig, rigtig godt spørgsmål, men der må jeg være der svar skyldig. Altså. Men har du indtryk af, at det er en sport i udvikling, eller hvad? Hvordan, jeg ser lidt som MMA som værende førende, og det er lidt ligesom om, at MMA de har banet vejen for interessen for kampsport, for det har jo længe været sådan en sport, hvor man tænkte, det er bare to tosser, der slås i en ring. Selvfølgelig har vi også boksning, som stadig ligger og lurer, men lige nu er det MMA, der er på vej frem, blandt andet med det store UFC, som kommer her snart i Royal Arena. Så MMA baner vejen for thai-boksning, og lad os håbe, at det er her for at blive. Og en, der er kommet for at blive i ringen i dag, det er formentlig Frederik Fenger fra Danmark, der møder John Frain fra England her. Vi har fået en god start med allerede et par kick-in her. Jeg ser lige her, at der er en stor forskel på alderen, ikke? Altså, John Frain, han er 34, og Frederik er 22, ikke? Så lad os se, om det spiller en rolle i aften. Ser lidt hinanden her. Der er også noget højdeforskel her. Ja, og læg mærke til Frederik, han er faktisk ret god til at udnytte sin højde, ikke? Prøv at se, han rækker hele tiden armene ud. Han ser god ud, ham Frederik her. Ægte thai-stil, Frederik, han har. Det ser ret godt ud, faktisk. Og hvordan ser du det? Jamen altså, han står og danser lidt til musikken og arbejder. Når han arbejder, så arbejder han eksplosivt og hurtigt. Og ellers så står han og luller lidt, og så kommer de ellers. Lad os se en gang her, hvem der kommer bedst ud af første runde. Han er virkelig god med sin rækkevidde, Frederik her. Og god rej og god low kick. Jeg har råbt op i smerte her. Ja, han har ondt. Han har ondt, englænderen, ikke? Han er dygtig. Det er altså ikke for sjov, han har en rekord, der hedder 11-1, Frederik. Prøv at se også, hvordan han har paraderne højt. Ej, god spark.
Og læg mærke til, hvor lidt nøgne spark der er fra Frederik. Han træffer hver gang. Ja, det, og det er derfor, han rammer, fordi han sætter tingene op. Altså, det er vigtigt i den her sport. Og et sidste slag her fra Frederik. Ja, prøv at se, englænderen, han ryster allerede på hovedet. Ja, han har ondt i benene. Han har ondt. Det kan være, vi får den i slowly om lidt her. Gode billeder af Frederik Fenger, der faktisk ikke ser specielt træt ud. Her ser vi Frederik Fenger med en god spark. Ja, lige præcis. Der er det ikke nøgnespark. Det er slag efterfuld af spark. Den der. Au, den går om på knæet. Og han skal altså holde i fire runder endnu. Prøv at se ham, englænder. Han ser sgu ikke... ser lidt opgivet ud, synes jeg. Han vil gerne hjem til Manchester hurtigt muligt. Ja. Jeg tror godt nok, det er en sejr med, men altså lad os se. Men måske sidder der nogen, der ikke kender så meget til det her. John Crane kommer fra England. Er det sådan, at man bliver herovre sådan noget, og tager nogle forskellige stævner, eller tager man hjem nærmest i morgen? Jamen, ja, de plejer at tage hurtigt hjem. Altså, ofte så tager de hjem dagen efter, ikke? Så humper de til lufthavnen. Og en, der ikke vil noget ring fra hjem, det er formentlig Frederik Fenger her. Han kan godt lide at være deroppe, kan man se. Han nyder det. Jeg tror, at vi har en englænder, der giver sit sidste her. Og hvis ikke han kan sætte sig i respekt, så tror jeg, at det smutter. Han prøver at sætte sig lidt i respekt her, ikke? Lad os se en gang her. Lad os se de der lige støde, ikke? Altså, det er virkelig flot arbejde. Øj, han er til at prøve at ramme den der. Den har vi set et par gange. Ja, har vi. Ja, der ser du netop det der, han danser til musikken. Ja, lige præcis. Der, han holder sig godt kørende. Lige præcis. Og man tager lidt fejl, fordi han står bare der og danser. Men så lige pludselig, så kommer de ind. Og god, han bruger virkelig sin rækkevidde. Prøv at lægge mærke til, hver gang englænderen han angriber, så træder han lige tilbage med armene frem. Han ved godt, at hvis han holder armene strakte, så kan han ikke ramme ham. Her hvor der er 45 sekunder tilbage af runde 2 ud af 5. Frederik Fenger møder John Frame fra England. Ja, god spark her igen. De er også meget tilfredse ude fra lejren, kan vi høre herfra. Ej, lige højre. Ja. Prøv at se, det er altså smukt arbejde, det der. Det, der er rigtig vigtigt i starten af ens karriere, det er, at man får inkorporeret nogle gode vaner. Så det ligger på ryggraden, ikke? Du kan se, at Frederik han har nogle rigtig gode trænere, fordi han lærer alt ligger på ryggraden. Altså, prøv at lægge mærke til den arm, han stikker ud hver gang. Altså, det er virkelig flot. Og han vil være længere end mange af sine modstandere, ikke? Altså, fordi han kæmper i den vægtklasse. Han er lidt tynd, han er lidt lang. Så hvis han er god med sin rækkevidde, så vil han aldrig kunne blive ramt, altså. Jeg ser, at det er bliver ramt. Det er John Frame. Det er rigtigt, ja. Og i den mærkelige kombination, at han laver ikke enkle slag. Han sætter tingene op. Jeg tror, han får at vide nu. Fortsæt, hvad du gør. Fortsæt, hvad du gør. Og han får nok at vide, kom nu, altså. Sæt dig sammen. Og jeg pauset, teen er færdig. Til kamp her. Tredje runde. Vi skal lige få tørret lidt sved af kroppen. Ej, prøv at se, han humper englænder. Altså, han har ondt i det ben. Tredje og sidste omgang. Hvis han sparker et par gange på det der forreste ben, altså så... Han har ondt i det der venstre ben, det har han. Er det noget, Frederik skal gå efter? Ja, det skal han. Det skal han, altså. Og det håber jeg da, altså jo, hvis vi skal rette det, jeg sagde før, så det håber jeg da, trænerne har gjort ham opmærksom på. Lige stød, højre low kick. Lad os se, om opskriften bliver fuld her. Ja, han gør. Højre low kick. Ej, der var den.
du se, at han humper på det ben der? Ja, han har ondt. Ja, hvor der er 1 minut og 13 tilbage. Runde 3 i denne spændende B-klassekamp, hvor vi indtil videre må sige, at Frederik Fenger har gjort god figur. Ja, det har han altså. Jeg må sige, jeg har ikke set Frederik kæmpe før, men altså, han imponerer mig virkelig. Han kan komme langt, fordi han har stilen på plads. Altså, der alle hans teknikker er rene. Han... Og vi skal også lige sige igen, at han er kun 22 år. Han er kun 22, og han har allerede 12 kampe. Han startede så også som 16 år, ikke? Altså. Og 7 år, altså mange år. Ej, den gjorde ondt, den der. Ej, og igen. Ej. Den gjorde altså nas. Han gider ikke mere. Der tal. Han kigger på sin træner. Træneren, han gider ikke engang kigge på ham. Han nægter, at han skal give op. Ja, her får vi altså sejren til Frederik Fenger på en knockout. Simpelthen ind med de her smakker, lammer musklen fuldstændig. Det er så ubehageligt. Altså, der er ikke noget værre end et low kick, der sidder rent. Og siden tidligere, der snakkede du om det der med, at den kunne høres. Men faktisk dem, der gør det. Der igen. Au. Ja. Og så udnytter han det der. Yes. Ikke mere. Au, au, au. Ej, det er altså... Og også fornuftigt af dommeren at gå ind og slutte her. Ja, men han slutter fordi han ikke gider mere. John, han gider ikke mere. Undskyld, så skal der stadigvæk samles dommersedler ind. Ja. Prøv at se den respekt, der er med de to. Altså, det kunne man lære noget af i andre sportsgrene. Ja, helt sikkert. Altså, ja. Det er fordi, de der fighter der, de ved, der ser vi det lige igen, Jimmy, der. To gange. Fuldstændig. Altså. Og så er det slut. Men for at komme tilbage til de fighter her, de ved altså, hvad hinanden går igennem. Vi skal have udråbt aftens næste sidste vinder i denne 13. kamp. Denne tegnkamp, der blev kæmpet under 70 kilo. En B-klassekamp, som skulle have gået 5 gange 2 minutter. Det gjorde den ikke. Den blev vundet på TKO i tredje omgang. Vinder i det røde hjørne. Frederik Fenger! Han har en stor fremtid, Frederik, her. Stort set lykke til Frederik Fenger fra Danmark, der slog John Frain fra England. I aftens sidste kamp, der er det skandinaviske opgør igen. Her publikum, så har vi en kamp tilbage, og så skal vi alle sammen med på